For at få et ordentligt resultat, er man også nødt til at lave en ordentlig klargøring. Og der er det vigtigt at nævne, at man skal huske at vaske, før man sliber. Slibningen er med til at give en god vedhæftning, men hvis ikke man får vasket først, så risikerer man at slibe fedt og møg med ned. Så altid vask, før man sliber. Og selvfølgelig støver jeg og sørger for overfladen ren igen, når man har slibet.